for vi har styr på det dancehall shit. Jeg hedder Magnus, og det her er Karoline og Anna, Maja, Isabella, Selina, og det her er Julia, og det er Hanna. Og vi hedder til sammen Vuvuzela Kids. Vi danser dancehall. Vi er mellem 12 og 15 år. Vi har danset sammen i omkring et halvt år. Men vi er alle sammen danset lige siden vi var 3-4 år. Vi har fået et rigtig, rigtig godt sammenhold. Hvis man har haft en dårlig dag, så når man kommer til dans, så bliver man altid glad. Hanna, kan du godt huske, at vi lavede den mørk gennem hos Magnus? Ja. I Danmark er der ikke så mange drenge, der danser som dancehall. Magnus har været vant til, at han er bare den eneste. Vi bruger det sådan, at Magnus tit får midterpladsen, fordi han kan lave nogle andre trin, som vi ikke kan, og så giver det en god effekt med hele holdet. Man mærker mest, at man er mest streng, når de skal lægge make op. Og så skal jeg så vente lidt på dem, så det er sådan lidt... Yes. Han har meget tålmodighed, når det gælder en dreng, så han tager det pænt. Der er ikke så mange børn, der danser den her dansegenre, så det gør os også til noget specielt. Det kan godt være, at vi er den yngste dansegruppe, men vi har sgu det, der skal til for at vinde. Det må godt sige sgu. Så godt imod aftens første kvartfinalist. En gruppe, hvor jeg tror, det er rigtig sjovt at være den eneste fyr. Det er selvfølgelig Vuvuzela Kids. We're ready. Yeah, we're ready. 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 We're ready. We're ready. Yeah, we're ready. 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 We're ready for the road. We're ready for the road. Yeah. Vuvuzela Junior. That one your name. Watch me now. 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 Now. So we say, everybody feel your box. Everybody feel your box. Mr. Y'all, Mr. Y'all. In a dancing juice. Everybody to the groove. Step it, step it. We are in a can't lose. Step it, step it. People know me clean anytime when they come out. We think them different. We start can't run out. And another regular. This can't run out. Hotter than your area. Hotter than the sun. Move to the music. Move to the music. Turn it up. Up, up, up. Till you lose it. Never confuse. Abuse. Now refuse it. Come and dance all. Vuvuzela Junior. So we see the young and the old. Them a lose control. And the music bring the joy to them. So watch me. Done it. Done it. So we roll. Just listen keen to what the story and Every gala, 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 every gala. Yo, Stash Mix. Every gala when I do the one, everybody live on do the one. Drop, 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 drop. Every gala when I do the one, everybody like I do the one. Drop, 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 drop. Vuvuzela Junior Crew. Vuvuzela Kids. Hold nu op, så fik I åbnet ballet. Hvordan var det at være de første på scenen? Det var helt vildt fantastisk. Jeg kan ikke beskrive det lige, men det var helt vildt sjovt. Ej, hvor er du Virkelig dejlig. sjovt. Hvor er du dejlig. Lad os høre, hvor vores 4 dommere, de siger, Jarl, børn, de plejer at gå direkte ind i dit hjerte. Hvordan synes du, Vuvuzela Kids, de klarede det her? Jeg synes, det allerede de er vokset over en meter siden sidst det var her, det vil jeg sige. Jeg synes jo, det er fantastisk at se, altså hvis højt humør og den der energi, det var et vitamin, så ville man jo tage den pille dagligt. Tænk, hvis regeringen havde taget den, når de arbejdede, så havde vi været over finanskrisen for lang tid siden. Cecilie, du er jo vores danseekspert. Hvad siger du til Vuvuzela Kids præstation her? Altså, sjældent har nogen åbnet et show så godt, som I gjorde i aften. Og I ejede scenen, I ejede momentet, I var til stede med jeres meddansere og med os. Det kom ud over scenekanten. Jeg havde en fest. Top Gun, havde du også en fest? Ja, jeg husker jer fra audition, og jeg havde ærligt ikke regnet med,
at det ville være så godt. Overhovedet. Vi har så meget dans. Og jeg havde, for at være helt... Jeg synes også lidt, at jeg var bange for, at det kunne blive udviklet. Ja, Og I nakkede os fuldstændig jo. Hvor er det godt Det var så godt. Jeg er kæmpe fan. Peter, min ven. Jamen altså, prøv at høre, der er altså den glæde, som er forbundet med det, I laver. Det er en ting. Det er så smittende, og det, tænk at have det talent. Altså, hvor heldig kan man være. Og så sidder den lige i skabet. I er så knivskarpe og cool samtidig. Altså, hold nu kæft. Og så er det de yngste dansere, vi har i programmet. Og så er de yngste dansere, vi har. Det bliver vi tjekket. Det synes jeg skulle er en meget god kombi. Og så er det altså sjovt at være 1 dreng og 7 piger. Tænk, Ja. det er helt godt. Det er altså... Det er modsat her. Der er Tak for trængsel det. på dametoilettet, men altså... Tak for det, alle 4. Og synes du derhjemme, at Vuvuzela Kids har fortjent en plads i Danmark har Talent semifinaler, så sender du dem videre ved at sende en sms med teksten VK til 1234. Husk nu, det er jer derhjemme, der afgør, hvem der går videre i aften. Så det er bare med at få stemt. Du må stemme op til 10 gange i alt. Send aftenens første kvartfinalist godt at se en Vuvuzela Kids. Hvis du vil se flere vidunderlige klip fra Danmark har Talent, Så følg os på vores YouTube-kanal. Eller find os på Instagram eller Facebook. Ha' en god dag.